og Jis i studiet. Hej. Og jeg leder efter en meget, meget vigtig ting her, fordi nu er vi nået slutningen af dag 3 her, og vi har øl i studiet. Skål! Ja, det er skål. Det er, nu er der fest, og nu er der hygge, så vi kører på det ud af. Vi har en sindssygt spændende kamp. En kvartfinale mellem Volker Sonnab og tyskeren, vi lige har set, der slår Sten Grønbæk og Georgeren Noda. Noda Godar hedder han. En mand, der altid er med på den europæiske scene. Og lad os bare sætte dem i gang og få dem til at spille. Mik og Jes, kender I nogen af de her gutter her, udover vi lige har set Volker i en enkelt kamp? Ja, altså jeg kender godt, meget sagt, men jeg ved godt, hvem Noda Godar er. Jeg ved ikke lige, om han udtaler hans efternavn, men ja, han er, som du siger, ret tit ude på den europæiske scene, og sikkert også uden for Europa og spille turneringer. Så han, jeg ved ikke, om han er professionel backgammonspiller, eller om han er gået på pension, eller hvordan, men han virker til at være meget synlig, i hvert fald i backgammon-miljøet. Jeg har ikke snakket, han er ikke særlig god til engelsk, så jeg har ikke snakket så meget med ham. Han snakker vist primært russisk, og det mit russisk er lidt rusten. Ej, hvad er det, Nasrovia betyder? Er det ikke skål eller noget i den retning? Så, så vi hygger os i hvert fald herinde, og vi tager den sidste kamp i aften. Og det betyder, at det vi spiller om nu, det er faktisk, at der er 70.000 til vinderen, og der er 45.000 til nummer 2, og der er 30.000 til nummer 4, så de her drenge, de spiller om at komme i kvartfinalen til EM i det individuelle. Semifinalen, ja. Og vi kommer om at komme i semifinalen til det individuelle EM, og vi er kommet godt i gang allerede. Volker, han er hvid, og Nodar, han er rød, så Nodar, han er ude i 5-2 her. Og jeg troede, han havde slottet. Nu spiller de den anden vej. De spiller den anden vej i forhold til den. Jeg synes også, at jeg havde en mærkelig stilling allerede. Ja. Nodar, han vil gerne spille den anden vej rundt, så han har faktisk byttet på det. Ja. Det er måske en måde at få Volker Sonnabend ud af kurs. Nej, det tror jeg godt nok ikke. Men der er et aspekt, vi lige skal snakke om. Det er sådan noget som at blive træt. Altså, det har været en lang dag. Ja. De har jo været ude i ret mange kampe, og det er lige på hårdt. Volker er næsten lige blevet færdig med sin sidste kamp. Så der er helt de er sikkert jo, noget stamina. Ja, de har været stamina. I gang i snart 12 timer, ja, faktisk. Det er jo et spørgsmål, hvor mange pauser de har haft på de 12 timer. Det bliver interessant at se, om det kommer til at spille en rolle i den her kamp, vil jeg sige. Det er deres 6. kamp i dag. De har spillet 4 indledende runder, plus de 2 i går aftes. Og en 16-dels finale, eller en 8-dels finale, og en kvartfinale nu her. Så det er rigtigt et godt perspektiv her. Fantastisk rulle af Volker der, hvor han lige stikker af, da man endelig troede, han var fanget. Men ja, altså, det er en god pointe af Jes, at det kan sagtens gønne betyde noget, men nu har vi lige set Volker spille rigtig skarpt mod Sten Grønbæk, så det virker ikke som om, at han er ramt endnu i hvert fald af træthed. Nej. Vi skal så lige tilføje, at Sten har stået derude og lavet ekstra analyser, så nu har Sten helt naturligt fået analysen skubbet ned til hans fordel. Så Sten er kommet ned og spiller under 3,3, mens Volker han holder sin 3,3. Så det er derfor, at vi egentlig skal ud i gang her og tjekke her, hvad der sker nu. Og Sten han kan jo kun sige, at Volker han spiller godt, men det er Nodar, der kommer først afsted med kuben. Ja. Har vi her? Vi har en solid position, Nodakagura. Ræset må være ret væsentligt for ens beslutning her, vil jeg sige. Ja. Så vi kan lige prøve at tælle det sådan lidt hurtigt. Drenge, jeg er opgivet at tælle. Jeg drikker lidt øl i stedet for. Folk er ret langt bagud. Ja, det er han. Han er bagud med en 25 pips eller noget, den dur. Der er selvfølgelig stadigvæk noget kontakt, men han går mange gammer til den der stilling. Også, altså, jeg tror, han er 19 bagud. Er 19 bagud, ja. Så har jeg talt 6 gammer. Han tager. Der er stadig kontakt, det er der. Han er ikke home free nu. Folk har lavet sit 5 punkt. 6-3. Det er skidt rullet, kan man sige. Ikke så konstruktivt. Nej, skal han ikke bare få det blot i sikkerhed? Ja, skal han ikke bare redde den og komme hjem med? Det tror jeg. Jo, det tror jeg. Det tror jeg. Men der er stadigvæk masser af spil tilbage. Det kan være, at han vælger at rulle 2-6 igen, ligesom før, og så er alt jo godt igen. Ja, det gjorde han. Wow.
Godt kaldt, Mik. Hvad må jeg lige få et bud på jer? Hvad for en side står I på her nu? Skal vi tage tyskerens eller georgernes side her? Jeg er kæmpe folkerfan. Altså, jeg synes, han gjorde det rigtig godt. Det lyder fantastisk i mine ører. Ja. Jeg er også folkerfan. Han må være god favorit til at vinde titlen nu. Han er langt fra stadigvæk, men han spillede rigtig, rigtig godt. Han spillede verdensklasseniveau i sidste kamp mod Sten, så jeg er fan. Jeg er også fan. Folker har vendt stillingen til hans... Til, hvad siger det ud, Allan? Til hans eller sin side? Nu har I drillet mig lidt på YouTube'en. Hvis det er til hans side, så er det til en anden side. Så Folker har drillet det til sin side nu. Vendt det til sin side nu. Så nu skal vi se, om Folker ikke kan spille det her hjemme, hvis det er. Og nu der er kommet ikke forbi der. Folker, han kan jo få rigtig meget ud af stillingen, hvis han kan få hittet den der. Det kan han. Jeg tror faktisk, hvis jeg var Nodar, så havde jeg nok spillet 3'eren frem og så 6'eren ind. Så hvis der var blevet misset, så havde man nemmere været på vej hjem af. Ja, det kan meget vel være. Han danser. Så kunne man allerede... Ej, det er nok for tidligt at doble, men man kunne kigge på den. Men, så etablerer han nok syv... Nej, han kan lave 4-punktet. Nej, han skal lave 4-punktet. Vi skal have gang i den store stak for 8-punktet. Og så ind og lave det. Så giver vi kun 1, 6 og 4, 3. Ja, det er rigtigt. Så slår Kette over det igennem. Ja, det må vi sige. Hvis han vender den. Nu kan jeg lige pludselig gennem nøllen her og se, hvad der foregår. Så der er ingen tvivl. Nu må jeg lige slå til her. Han kommer ind, og det er vigtigt. Snakketøjet er blevet lidt mere lystigt. Yes. Vi skal lige kort vende, at Sanne og Mogens er gået i gang, og det var Martin og Stibler også. Så derfor så vælger vi den her lidt udenlandske kamp, og den er egentlig lige så spændende. Jeg tror, at det her det er den stærkest spillede kvartfinale, vi kan se. Det tror jeg også. Så nu tror jeg, at Folker han overvejer stærkt at kube. Han er nede med tre billeder til det trepunkt der. Han er nede med 10 pips måske. Hvis han laver trepunktet, så er Nodar færdig. Jamen det er han, Mik. Skal Nodar tage den her? Intet mindre. Jeg ved det ikke. Det er farligt. Jeg vil tage den der. Ja, fordi han er oppe i racet. Ja. Og han er stadig 6 prime. Ja. Han vælger altså ikke at doble. Mm. Vi skylder at sige, at der er ingen sms-konkurrence i den her kamp heller ikke, men vi har stadigvæk muligheden for at spille på Danmarks eventuelle holdkampsejr til EM her i morgen søndag, hvor semifinalen starter kl. 12, og man kan spille op til 5 minutter før tid på, eller faktisk helt op til kl. 12 på oddset på hjemmesiden for Danske Spil. Så hvis... Bliver der hittet her, så ser vi... Hvis der bliver misset her, så... Han startede med at fjerne de to. Så havde Nordar en chance, men med dobbelt 6, så har han vel ikke en chance længere, eller hvordan? Jo, ræset er egentlig meget lige, tror jeg. Er der måske lige... Det var lige... Det var faktisk lige inden han troede. Han er 9 nede nu, ikke? Det er ikke 5. Det kan godt være, du ret. Plus 1 til hvid, og... Okay, han er 5 foran, ja. Rigtig 5 foran. Så det er utroligt lige, men Folker har fordelen af at have kuben. Det er rigtig vigtigt, fordi man kan afbryde spillet for tidligt. Nu skal han doble. Så nu kommer doblingen. Gør den det? Ja, det ligner en klar dobling, nu vil jeg sige. 8 pips oppe, det er en solid føring. Han er tung på de bagerste punkter. Nodar. Men det var Folker, der var på rulle her, så vi har 42 plus 9, det er 51, og Nodar han har 10, 20, 30, 40 og 55, 60 mod, pips, ikke? 60 pips mod de 51. Ja, hvad siger I om det? Det er 9 pips, den er rigtig god. Pas. Det er kæmpe pas. Ja, det er det. Han er kæmpe for pas. Så hvad kan vi sige? Folker, han må have misset sidste gang. Ja, for der var han 7 foran. De rullede 4-3 og 3-2, så vidt jeg husker. Ja. Er Folker inde i, at han skulle måske have haft lidt at spise og drikke her i de 15 minutters pause, eller hvordan er det? Hvordan behandler I selv sådan nogle pauser? Får I gjort det, I skal med at drikke og spise? Det er i hvert fald vigtigt. Det er det. Det er meget vigtigt. Man bruger meget energi mentalt, det gør man. Så han kalder allerede pause måske nu. Skriver han, eller hvad gør han?
meget mystisk. Skal måske lige ud og have et skud vodka, og så kører vi igen. Tiden kører. Tiden kører. Tiden kører. Billede, så nej, jeg tror, han tager billeder. Han tager. Det virker som en stor fejl. Nå, meget, meget, meget stor fejl. Jeg troede, partiet var slut. Han tog. Og det er, det tyder på rutine, eller hvad man kan sige, mangel på rutine. Det er det første indikation af, at han er utrolig tung på de bagerste punkter. Jeg vil sige, at jeg er ikke enig i Jesses argument om, at der er mangel på rutine hos Nodar. Jeg tror mere på træthedstegn. Ja. Det kan være, at han har talt forkert, men nu er backgammon jo et underfundigt spil, så lad os se, om ikke Nodar, han kan vende det her. Ja. Jeg håber det næsten ikke. Det ville være lidt bittert for Folker. Ja, og ellers er det vel en gave til Folker, at han får den her han chance. Han har rullet rigtig højt nu. Han har rullet 6-4 og 6-5. Men en ting, jeg tænkte på, det var, om Folker ventede med at kube med vilje, fordi han har noget info på noter, som vi andre ikke har. Det kunne sagtens være. Det kan godt være. At han tager dybt i sådan nogle stillinger, for eksempel. Ja, han ruller rigtig godt. At han i situationen, hvor han havde 7 pips, hvis vi altså har talt rigtigt. Ja, vi har en hurtig semi, vi har en hurtig kvartfinal måske her. Potentielt, ja. Ej, igen. Wow. Han har slået 6-5, 6-4 de sidste 4 gange, så det er jo super hurtigt. Wow. Folker, han lukker den stort set. Og så har vi en dobbelt 4, en dobbelt 5 eller en dobbelt 6 til Nodar for at vinde spillet. Og det gør han ikke. 6-2. Men det havde været en helt anden snak, hvis han ikke havde hævet 4 af det, og så havde han kigget på en rekknold. Ja. Var det en fortjent føring til Folker? Ja, det synes jeg. Det synes jeg også. Det ligner et forkert take til sidst her, så det virker som om, man forærede om 2 point her. Men ja, fortjent. 4-0 føring. De andre kampe er kommet i gang, og Christopher Rogers er kommet foran 2-1 mod Thorlaug Freisvold, og Sanne Birk og Mogens Drejer, der står den 1-0 til Sanne Birk, så der er spænding på derude, men lige pludselig er tv-kampen blevet den, der er kommet langt foran. Ja. De spiller også ret hurtigt indtil videre, må man sige. Der var selvfølgelig lige beslutningen med Firknollen, hvor jeg faktisk troede, han havde besluttet sig. Men der er ganske godt tempo på. De har brugt 1,5 minut cirka hver på de første 4 point. Der er lige en kort pause, for hvis I kan lige smøre stemmebånden en lille smule. Der er snart fest og stemning ude i lokalet, og vi ser frem til en finaledag. Mik, hvad kan finaledagen bringe os? Guld. Guld! Det er det, vi skal ud og have. Hjemmebanesejr, det er, hvad vi gerne vil se i morgen. Ja, det er målet i hvert fald. Vi stiller os selvfølgelig ikke tilfreds med at få bronze eller fjerdeplads nu. Vi går efter guldet. Det siger sig selv. Om det så bliver det er så en anden side af sagen. Men vi vil i hvert fald gøre vores bedste. Helt men det kunne også være ret godt, hvis vi kunne få guldet hjem på dansk side, på den individuelle side. Absolut. Det kunne være fantastisk. Også når vi holder turneringen her i Danmark, så ville det være et kæmpe, kæmpe succes, hvis vi kunne vinde både individuelt og forhold. Men lad os se, hvad der sker i morgen. Det bliver spændende. Det bliver en rigtig spændende søndag. Nodar, han trykker på bagud 4-0. Han har allerede fået godt fat i hvad hedder han, Folker her. Hvad skal Nodar ud i? Hvornår skal han kube og de her ting og sager? Helt formidt bare. Altså, han skal nok ikke kube nu her, når han får så mange slået tilbage, men hvor frisk skal han være? Han skal være forholdsvis frisk, vil jeg sige, når han er bagud 4-0. Så det er absolut noget, han skal holde øje med. Nu kan man sige, nu er spillet lige frem til Folkers fordel, så nu er han ikke i nærheden af, skulle du tænke på at doble lige i øjeblikket i hvert fald. Vi har set en kamp allerede, hvor Folker han har haft mange sving i, så tror I, vi kommer til at se en ny kamp med mange sving i? Det må terningerne vise. Jeg tror, at Folker han vil spille den resterende del af kampen faktisk lidt passivt. Jeg tror allerede nu, han har et read på noter, at han spiller måske lidt løst, og han er villig til at satse lidt i den forstand. Så jeg tror, han vil være lidt varsom med at doble faktisk. Det kunne jeg godt forestille mig. Hvor meget bruger I reads i løbet af kampen? Hvordan får I læst jeres modstandere undervejs? Man kan lynhurtigt se, hvordan de reagerer ved de første par kuber, der bliver sendt afsted.
Og det er det samme, som Folker han også har opsnappet her, er jeg helt sikker på. At jeg tror godt, Folker var klar over, at det var et pas til der, som han tog. Så det kan sagtens spille ind. Men skal Folker så være passiv i, hvis han er det i kuben, skal han så være passiv i sit angrebsspil, også i sit brikflyt her? Nej, der skal han bare give gas. Så det kan være, at han skal tage chancen og hit ned på et punkt nu, eller hvordan er det? Det virker lidt løst måske hit på et punktet, fordi han ikke rigtig har noget at dække med. Så jeg tror, det er et meget fint spil at spille ned på... Ja, den gør så ondt. Men, ja, men der er stadigvæk masser af spil. Han er godt fat i partiet stadigvæk, Folker Sørenappen, selvom han blev hittet her. Men det er jo selvfølgelig lige en streg i regningen, at der bliver sendt en brik tilbage. Nodar skal stadig passe på, når Folker kommer ind. Ja, det der fornuftige spillet, at han ikke bare spreder brikkerne ud derude, fordi han kan blive ramt tilbage på 1'er og 5'er af Folker. Så han skal stadig være varsom. Ja, absolut. Så det var faktisk ret fint spillet, det der. Det var ikke nogen fantastisk entry. Han bliver nødt til at spille bagom. Ja. Det er ikke, hvad han ønskede, men... han bliver nærmest nødt til det. Så har han en brik, han kan løbe med næste gang fra 21. Ja, vi har masser af folk, der er med derude og følger med, så det er lækkert at se, og I følger også med selv på Dropbox.coms hjemmeside, så det er super, der støtter om det, men er det ikke bare Folker, der egentlig har styr på den her kamp? Jo, det synes jeg. Nu har han forladt punktskift, jeg så ikke lige, hvad der skete. Han kunne ikke rigtig rykke de sidste to. Han lavede baren, og så blev han nødt til at spille fra 6-4. Ja. Og han spiller lidt lynhurtigt. Han har godt flair for spillet, synes jeg. Og han har godt fat her også, hvis han kan komme afsted. Det kan han sagtens. Ja, han har helt sikkert tæten i det her parti. Ja, det har han. Men han venter, vi må nok se ham vende med at dobbelt, måske til at han har hævet den sidste brik frem for ned for et punktet. Dobbelt 4 hjælper lidt på primen. Ja. Det var ikke en pas 5, men... Ja, det er fint spillet, det der. Det hjælper lidt på Nodars stilling, faktisk. Nu kan han kan runde lidt akav, sådan noget 6-4 og sådan noget, hvor han bliver nødt til at stikke af med en brik. 5-3 er super. Fantastisk rulle, ja. Så nu tror jeg, at Folker, han kunne godt finde på at doble næste rulle. Eller måske bare spille videre på for god. Det kan godt være. Ja, det har jeg. Det han tror, han venter 4. Han venter lidt. Stor joker. Han kan blive ramt tilbage på 6'er og 2'er. 4-3 er ikke en af dem. Men ganske udmærket entry stadigvæk, han kommer ind på 4 punkter trods alt. Nodar kan ikke komme tilbage. Komme afsted der, kan han? Hvis Nodar slår en 3'er, hvor stærkt er han så inde i det? Så er han rigtig stærkt inde. Så er han stærkt inde, ja. Det må man sige. Så kommer der nogle lidt akavede entries for Folker, så hvis han ruller en 3'er, så kan man godt tilte over til Nodars fordel. Ja, vi får lidt knas på linjen her. Vi har fået en gæst i studiet. Og nu bliver der taget billeder igen fra Nodar. Han sender en dobling afsted. Med scorekort og mobiltelefon ind over streamen. Og det jeg tror, vi skal sende linket til Nodar, om, hvor han kan se den her kamp henne. Skal vi rykke en tand? Jo, men jeg vil da ikke stille. Værsgo. Værsgo, jeg har snakket så meget. Så. Okay. Nå, du snakker også meget. Ja. Vi har fået besøg her i studiet af Gus Hansen, og han vil da gerne være med til at kommentere. Gustav, hvad du ikke ved, det er, at Nodar han har taget en lidt løs fireknold i forrige spil, hvor han var 9 pips nede i 51-60 løb, og nu har han lige sendt kuglen afsted her. Og kender du noget til Folker Sørenappen og Nodar Godar fra Georgien? Altså, jeg vil sige, Folker Sørenappen kender jeg af navn og ved, at det er en dygtig spiller, men jeg er ikke så stærk i det georgiske landshold, så nej, jeg kender ikke nogen, men det var mit indtryk, at du sagde, at det er begge to af to stærke spillere. Det er fuldstændig rigtigt. Vi synes, at Nodar han har taget lidt dybt, men drengene her har heller ikke været skarpe hele dagen i dag, så og nu er vi gået over til, at vi lige skal have lidt fest og farver i studiet. Vi har øl, og vi har faktisk også sagt, at hvis vi fik Gus i studiet, så skulle vi have nogle White Russians. Jamen, det lyder godt. Altså, jeg har startet med en ævle bævle, men altså, jeg vil gerne
udvikle mig til en white russian, om vi, man så må sige. Vi skal have en mand i marken, vi skal have en stafet ud at løbe. Jeg må hellere give en white russian, så vi må hellere sige skål til landet derude, der er knald på, og alle folk læser med. Og der er masser af, kommentarer og ting og sager, så okay. vi ser, hvordan det går. Gustav, det kan godt være, at du ikke får så meget arbejde her, fordi Folker er ikke bange for at sende rekuben afsted, hvis han kan det. Vi ser allerede nu, at han slår dobbelt 5. Har vi nogle kommentarer til, hvad skal han gøre? Du er typen, du smider jo gerne en brik ned på 6 punkter i sådan en situation her. Ah, lige den her foran 4-0 med en 2-knold, så skal man ikke bare... Skal man ikke bare vinde den? Det ser solidt ud, det der. Ja. Og han er ikke langt fra en rekup, eller hvad? Ah, det ved jeg ikke. Altså, ræset, det ligner, at det er en stor fest. Ja. Gustav, du havde en fest i går. Du vandt 2 kampe i går, men så til morgen, så faldt du af i 2 kampe. Det her, det kan blive en kort kamp og en hurtig fest her. Skal Nodar ind og tage den her 4-knold? Så hvis jeg bare sådan kigger på det, så har jeg ikke lyst til at tage sådan en knold der. Hvad har han? 38. Det ligner bare, er det 3 væk, 3 væk, 9 væk. Hvad ligger så noget i? Det ligger vel i en... Det ligger i 71%, kan du få at vide. Det er noget, vi kan på ryggraden i nutidens backgammon. 3 væk, 9 væk. 3 væk, 9 væk, 6-0. Er det ikke 71%? Nej, det lyder forkert. 6? Nej, det lyder forkert. 5 til 3. Jeg ville have sagt 80. Okay. 12 der og 3. 84 får du så. Hvorfor 84? Godt så. Du har kun 13% fra at kalde. Men det er ryggraden. Det er ryggraden. Vi kigger dybt i flasken her, og vi spiller egentlig om, at de skal spille med en pot, der hedder 71.000 til vinderen, 45 til toeren, og nummer 3 får, 3 og 4 får ca. 30.000. Så fra de 10.000, de har nu, til de... til de 30.000, der er du egentlig en god pot at spille om. Ja. Nå, den skal jeg lige have igen. Vinderen får 72. 72, og så 45, og så 30 til cirka 3 og 4. Okay. Så, det her, det er kvartfinalen, ikke? Det er kvartfinalen. De er sikret 10.000 allerede. Nå, de er sikret 10.000, men derfor vil man jo gerne op på 30. Er det noget, der skal spille ind i deres spil? Det vil jeg bestemt ikke mene. Altså, det kan jeg ikke forestille mig. Vi er stadigvæk to internationale spillere, som selv mig, som ikke har været så meget i backgammon-miljøet de sidste mange år, jo kender Folker Sonnerarben, så jeg tror ikke, han lader det indflyde på hans spil med, at han er forsigtig med at sende kuben ringen eller noget som helst. Den kom jo også prompte efter hans pas 5. Det var bare lynhurtigt dobblet og blev... droppet forholdsvis hurtigt. Men nu der han overvejer at kube her, ser det ud til allerede, bagud 6-0. Det virker lidt tidligt, på trods af, at han er nede 6-0. Det er i hvert fald let at tage. Altså som rød, ja. Det virker det ikke bare fjollet. Jo. Altså, en ting er, at selvfølgelig skal du være super frisk med at komme en 4-knold i ringen, hvis du sidder på knuppen, og du er bagud. Men her, der snakker vi jo stadigvæk om, at hvis hun... Så giver han bare knoldens ejerskab væk, og den kommer aldrig nogensinde tilbage. Det er jo fuldstændig umuligt, at den kommer tilbage. Spørgsmålet er, om han overhovedet er... Han er vel måske en lille favorit i stillingen, men det kan ikke være meget mere end det. Men Folker, han er lykkelig. Jeg tror nok godt, at han kan sende den afsted. Det kan ikke være langt fra. Ja, den der brik, der står nede på 2 punkter over Folker, den skriger for, at det er en no-double. For mig ser det lidt for solidt ud, når din modstander har 4, 6, 7, 8. Ja. Og du er stadigvæk, du eneste, du har lavet, det er split med en 4-1 og så slået 4-2. Plus han kunne, ankre op med træer, og han kunne hit med træer, så der var tygtigt. Men Folker, eller hvad hedder det, hvis nu Nodar, han føler, at Folker er stærkere end ham, så kunne det jo måske være styrkeforholdene, der kunne sige noget til det. Ja, men jeg tror ikke, det gør, at du bevidst skal lave fejl eller være for aggressiv. Selvfølgelig kan det godt gradbøje det lidt, men var det ikke også festligt ikke bare at lave trepunktet der? Det virkede da som en lidt funky split. Altså det åbner jo op for de der pas 3, pas 4, pas 5 til bare, nu får du den lige oven i hovedet, ikke? Dreng, vi har lige lavet en hurtig analyse af det, og der er kun en meget lille fejl.
og sende knollen afsted her ved 6-0, så noter, der har måske taget lidt for dybt. Det er ikke dårligt at sende den her afsted. Nej, okay. Men han er stadigvæk kun lige akkurat favorit, som vi han sagde. Han er kun lige favorit i stillingen, men jeg om... Jeg kan ikke sige nogen rull i stillingen, hvor han ikke kan tage den næste gang. Altså, skulle det være sådan noget 1-3 dans, eller pas 3 dans? Nå, en dobbelt 1 og en dans, og så er det måske et pas, og så det vil noter måske slet ikke ud i. Nej. Men vi har faktisk set Folker, han har været ret skrab i kampen mod Sten Grønbæk i den forrige runde. Folker har spillet hele 3,3, og Sten han var lige nede under 3,3. Okay. Så den bedste turnering, eller den bedste kamp, vi har haft i turneringen her i streaminglokalet. Så vi synes, Folker han er en ret skrab spiller. Ja. Og Noter har måske spillet lidt ujævnt, så det at komme afsted her ved 6-0, det er ikke en dårlig ting. Nej, men altså, du snakker godt for din syge moster, det må jeg sige. Nu er min moster ikke syg, så det har jeg det fint med, men ind ad døren, så træder festens dronning med lidt til ganen, så vi skal have drukket lidt på øllen her, så skål med jer, drenge. Skål. Ej, og det med sugerør og det hele, det er lige som vi kan lide det. Ja, men altså... Ingen White Russian uden sugerør, det går ikke. Drenge, hvordan skal Noda komme igen her? Han er jo egentlig kommet igen her, så han har fanget 5 af Folkers brækker forløbet, så på den måde så er han kommet meget godt igen. Hvis han kan stikke af med den sidste derovre, så har han fuldstændig kontrol af affjellingen. Ja, men så er han stadigvæk ikke hjemme. Der er stadigvæk lidt arbejde. Der er et stykke vej. Og altså... Det er altså, nu kunne han ikke rigtig gøre andet, men det er ikke et specielt fedt punkt at have det 11 punkt i sådan en stilling her. Nej, absolut ikke. Det er svært at clear ind mod 5 punktet der. Vi har tit talt om, at det er svært at få de der brikker hjem. Man skal ikke lave dem, der lige skal clear som et øjeblik måske. Nu slår Noda rigtig godt, og med lidt held i sprøjten, så er han jo faktisk på vej mod en dobbelt gammon. Ja, det er bestemt ikke utænkeligt. Nå, hvad siger vi her? Skal vi... 2-4... Skal vi ikke bare ud, altid ud? Jo, det virker lidt løst og hit. Det virker som... Der er godt nok mange, der hitter. Hvad siger vi her? Det må bare to punktet. Ja, nu begynder det jo selvfølgelig at... En dans her og et hit med en 2 eller en 3, og så er der meget gammel. Ja, men det er en Holmes 45, det gider han slet ikke at være med til. Så altså nu har... Vid jo faktisk en fin stilling, hvor han ikke taber specielt mange gammons. Og Noders stilling blev ikke kønnere af den 1-2. Nej, det kan man ikke påstå. Der blev røget ind på kirkegården der. Nu ved jeg fra tidligere, at du er jo sådan lidt god til tysk, Gustav. Så vi har siddet og leget lidt med ordspillet her sonnabend. Det er vel sådan lørdag aften, eller hvordan er det nu, det er? Er det Folkers aften? Er det Folkers turnering, det her, tror du? Ja, det kunne det jo meget vel være. Det er jo selvfølgelig rigtig fint at være foran 6-0. Jeg skal lige høre, vi er ude over double elimination. Det er der ikke mere tilbage af, eller hvordan? Vi er i en cup af 16, hvor de har spillet round of 16, og de er nået videre derfra. Og her er det nu kun pengene tilbage. Okay. 8 mand tilbage. Ring cup. Vind eller forsvind. Ja. Nå, interessant, den 5-2 før, om han egentlig kunne have lavet to punktet i stedet for. Men ja, altså der er, det kommer til at tage lang tid for noter at clear alle de her punkter. Ja, man kan meget vel forestille sig, at når han skal prøve at clear sit 11 punkt på et tidspunkt, så har Folker bygget sit bord derovre, så det kan hurtigt gå galt. Ja, men han skal, Folker skal jo give et 2-skud her. Fra 16? Ja. Der er ikke så meget at gøre. Han skal nemlig, det er jo ofte, når du er i de situationer, at når du har en form for backgame, holding game, så hvis du er så heldig at træffe modstanderen, så skal du gerne have bygget et meget stærkt bord, som kan holde fast. Kan han overveje at løfte brikken på en brik på 11 punkter nu? Eller? Han kan helt klart overveje det. Jeg tror stadigvæk nede 6-0, altså det er jo ikke fordi din gammons koster så meget. Og det er bare et rigtig dejligt punkt at clear, ikke? Skuddene kommer jo bare i næste rull. Ja, præcis. Det var et rigtig godt tidspunkt, hvor du så, hvis han er heldig at ramme med et par af de flyers, så har du træeren tilbage, måske en enkel flyer i outfield, og det går bare meget, meget hurtigere med at clear. Ja, så det var min
mit umiddelbare bud, at det var et godt tidspunkt. Ja. Også at tage drage fordel af, at du er bagud 6-0, så den gammeren, det koster dig meget, meget lidt. Ja, vi ser, at hittet faktisk har givet Folker den timing, han havde brug for. Ja. Så det har været til hans fordel, helt klart. Det var kæmpe fint at ramme den to, og så han nu kun skal... Så ruller han en god pas 2 der. Nu begynder stillingen jo at forholdsvis let at bære hjem. Og Noda, han bemærker lige, at han skal have 6 på 6-punktet og ikke begå Sten Grønbæk-fejlen og kun have 5, der har slået dobbelt 6. Så det er også... Ruller han 2-1. Ja, så må han tage for 6 fra stakken der. Så vigtigt er det altså heller ikke. Hvad er det, han teknisk skal kigge efter her? Fordi vi har snakket om det lidt før, men nu igen, når han spiller mod det her bagspil, hvad skal man gøre teknisk? Eller ikke gøre? Ja, jeg vil sige, mange gange mod en form for bagspil, der spiller brækkerne lidt sig selv. Du skal ikke ud og være for fancy. Du vil altid, som i de fleste andre situationer, så vil du tage brækkerne af bagfra. Ja. Det er det mest fleksible. Og nu ser vi, at efter en pas 6, som jo faktisk var et godt slag for Folker, der løber han, så nu sidder han bare tilbage med S-punktet. Ja. Og det er sjældent en god stilling at være i. Og specielt ikke, når du ikke har lyst til at tabe gammeren foran 6-0-9. Men han er vel ved at få elimineret gammeren lidt, altså han er kommet godt rundt, og der er ikke blevet taget mange brækker af. Var det den første, der kom af der? Ja, det er. Det var det vel. Han har været så tung på 6-punktet, så det har været svært for ham at få nogle brækker af. Ja. Så der er ikke så meget gammeren tilbage, men det er jo stadigvæk ikke den stilling, som Folker havde drømt om. Nej. Der er kommet en til brækker af. Ja, stille og roligt, så arbejder Noda sig ned mod... Mod gevinst eller gammeren. Så inden for en 13-14 rulle, så skulle jeg være der. Ruller 6 punktet, så får han endnu mere svært ved at vinde. Kom og igen. Igen. Og det går langsomt. Ja. Folker, han holder bordet. Det er jo faktisk ret fantastisk i så lang tid her. Oha, den er god. Hvad skal vi have 3 af? Nej. Nej. Man skal spille de to sikre. Den der og den der, og så skal man kigge. Helt klart. Oha. Men Folker har stadig 5-punktsbord. Jeg tror, det er for aggressivt at tage 3. Jeg tror det også. Ja, i nu dagens backgammon. Nogle kyllinger, mand. Hvad er det for en rum, jeg er kommet ind i? Altså, det er for farligt. Det er det intelligente rum her. Havde han haft et dårligere bord derovre? Nej, der er ikke meget gammeren i den der, men selvfølgelig er det også, hvor meget gammeren henter man der, men man henter jo en del. Man henter noget. Ja. Man kan sige, at han kommer til at løbe formentlig Folker efterfølgende, så får du bare dårlige femmer. Og, ja, men nogle gange så er det jo med en 5-1, 5-2 og et hit, som lige... Altså det man kan... Han tog to af. Ja, han tog to af. Det er aggressivt spillet, må man sige. Så rød har 9 brikker, der skal af. Der var den 5-1, du mener. Der var en 5-1, så må det ikke, vi bare skal lave punktet der. Det er 15 nummer, der hitter næste gang. Ja, det går jo ikke, hvis han tager brikken af, er det også stadigvæk kun 15 nummer. Så det måske ikke der, hvor man bare tager den af. Man har jo egentlig ikke så meget imod, at han kommer ind på 1-punktet. Nej, fordi han har ikke rigtig nogen trussel der lige nu. Nå, altså, så kommer han ind på en 1-3'er og bliver dernede. Er det så slemt? Det virker naturligt at lave 1-punktet, men det her virker vel meget okay? Ja, jeg synes, det virker fint faktisk. Han vinder vel også nogle flere spil i den situation, hvor han bliver hittet. Jeg synes, Kette, han er lidt stille med den der. Ja, men det er fordi jeg gerne vil ind og have at sige noget. Jeg bliver udspillet af Folke undervejs, jeg bliver udspillet af Noda, jeg bliver udspillet af hele holdet herinde. Jeg sagde, at man skulle ikke hive af på dobbelt 4'eren, men Noda har spillet super godt, og det var korrekt at hive af på alle tre på 4'erne, dobbelt så 4, så det er godt spillet af Noda, men han er jo kommet lidt i problemer her. Det koster ikke så meget, men det var det korrekte spil, han fandt. Noda har fået 7 brikker af, så Folker, han skal nok ind og have nogle brikker af. Hvad, drenge, vi kan godt begynde at snakke om, hvornår skal man redobbelt tilbage? Jeg har set dig, Gustav, lidt i turneringen ikke være helt sikker på, hvornår man skulle doble og redobbelt i de der skæve score. De der skæve score, men her er vi
jo så til gengæld ud i så skæv en score, at, at svaret er, er ved, at, ved at nærme sig aldrig. Ikke? Ja. Er det ikke, var det ikke noget med, at vi nåede frem til, at takepointet var en 7-9%? Jo, ikke, vi, kan, vi kan sige, at 1 væk, 9 væk, det er 5%, og så kan han komme foran 8-6, så det er 75. Så vi svarer til noget med en sjettedel. Folker, han skal ud og finde Notas takepunkt omkring de der 6,6%, så kan I fortælle mig, hvor mange procenter har, har Notar i den her stilling? Mere end 6,6. Ja, han, det, lige nu er vi vel, er det vel nærmere det sig en 50-50 stilling, gør det ikke? Han har slået 7 mand af. 7 mand af med et hul på et punktet, men han har ikke en specielt smooth bear-off. Så med en dans her vil jeg skyde på, at det her det er meget tæt på even, det her spil. Det er nok ikke helt skævt. Så det vi siger, det er, at vi er meget langt derfra. Ja. Nu kommer vi ind. Skal vi så begynde at tage brikker af, eller skal vi flytte noget bagfra? Det er 2 af her. Ja, det tror jeg også. Af, fordi det, der er slet ikke... hvis han spiller 2 fra 5 punkter, så ender han med 3 på 5, 2 på 4, 2 på 3. Og det er rigtig, rigtig mange skud. 6-5'er, det er en god... Og nu kommer det til at... Nu kommer kuben ikke i spil. Det der hul på trepunktet, det er ikke så rart at bære af med. Så det ligner, at der bliver udligning til 6-2. Altså nu er for... Ja, det var nok... Det var nok... udligning. Lead. Eller sømmet i ligkisten. Ikke lead i sømkisten. Udligning kan vi nu heller ikke sige, men, men sprog, de små sprog... sprogblomster, de flyver om os her lige i øjeblikket. Vi ser nok, at Notar, han ender med at hive den her hjem. 6-4, ja, der sker nok ikke det store. Der skal nok produceres en af de helt store nu. En dobbelt 6. Dobbelt 1? Ja, det er da en fest. 5-4. 5-4. Det må ikke tage så lang tid. I det jyske kalder vi det en rygsvømmer, Gustav, så det kan være, at han skal ud og finde den anden side frem næste gang. Ja, så er han jo lige pludselig... Så er han i land. Nå, er der kun 5 tilbage der? Ej, han er stadigvæk, er stadigvæk lang vej. Ja, Notar, han må være stor favorit til at vinde det her spil. Det er nærmest kun pas 5 og pas 6, der kan komme ind. Pas 4, det er ikke godt nok. Og Sonnabend opgiver også bare med det samme. Notar. Vi har lige et par hurtige ting, vi skal nå. Vi er i gang med her at få en right Russian, så vi kan opdatere, at den her kamp... er 6-2 til Folker, og Chris Rogers derude er på 4-1 og fører over nordmanden Torleif Reisbold. Sanne Birk, der fører Mogens Drejer 3-1, og Martin Jensen, der står der stadigvæk 1-0 til tyskeren. Vi kan faktisk få en tysk finale. Hvad siger I til det, drenge? Det ville da være ærgerligt, når der nu stadigvæk er tre danskere tilbage. Ikke? Men chancen er jo naturligvis også for, at at vi kan få en dansker i den ene halvdel af sheetet, og en udlænding i den anden halvdel af sheetet. Så det er vel det, vi skal satse på, eller hvordan skal det se ud? Ja, I kender Sanne, Mogens og Martin bedst, så jeg ved ikke, hvem der er vores bedste kort, hvis vi nu vurderer, at der er en rimelig chance for, at den ene finale deltager kunne være Folker. Jeg tror, Martin har været godt spillende i første division i den her sæson, har jeg noteret mig, så... og han har også spillet i mange år, så må ikke han lige er en tand stærkere end Mogens Drejer, vil jeg gætte på. Og Sanne spiller også super godt og super fornuftigt, men med hans gennemsnit på de der 5 stykker, som vi kalder det i PR, så hvis Martin kan komme forbi Mark Stibler, så ligner han godt bud på en finaledeltager. Ja, ja. Men Chris Rogers for England er også... forholdsvis skarp, tror jeg. Jeg har aldrig selv spillet mig om det. Han er ikke så skarp, for jeg ved. Okay. Jeg kender ikke Torleif. Jeg har på fornemmelsen, at det stadigvæk hænger ved eventuelt i backgammon, at når det er ens banemand, så ej, han spiller ikke specielt. Det kan der godt være noget om, men nu har jeg tilfældigvis analyseret vores kamp, så okay. Jeg har lidt at basere det okay, på. Okay, og du udspillede ham? Det gjorde jeg, ja. Okay. Jamen, det var jeg ikke i tvivl om. Men mens vi sidder og hygger, så har Notar faktisk allerede stjålet lidt point, så det går hurtigt her, mens vi lige får vores white Russian. Daniel, du vil ind på banen her. Det er bare oplagt at spørge, nu er vi sådan 3 dygtige backgammonspillere i studiet. I er alle sammen hver især vundet turneringer gennem tiden. Vi snakkede om det her tidligere med psyken, det psykologiske og sådan ting, jeg sagde, og sådan en turnering, der varer over flere dage. Nu er vi snart i semifinalen. Hvad skal der til for at vinde turneringen? Der er nogle spillere, der vinder flere turneringer, nogle spillere, der aldrig vinder turneringen, på trods af, at de spiller rigtig godt.
Nu siger du tre dygtige spillere, så jeg vil godt vide, hvad er det, du kalder Gustav Hansen i den her situation. men drenge, kom på banen og svar endelig på Daniels spørgsmål. Jamen altså, det er jo, at først og fremmest, så skal du være en dygtig backgammon-spiller. Du skal kende din vej omkring på backgammon-brættet, fordi at, det giver dig bare en gevaldig større chance for at vinde turneringer. Men selvfølgelig, altså nu... hvis jeg kan tage fra min egen første kamp, der var jeg helt klart lidt rusten, men jeg følte alligevel, at jeg måske fik i nogle situationer fik jeg lavet store fejl på kuben, men i andre situationer fik jeg i hvert fald spillet min modstander rigtigt, fordi det var stillinger, jeg i hvert fald ikke troede, han ville droppe, hvor jeg fik et hurtigt point og et til hurtigt point. Og det er jo selvfølgelig meget værd, hvis du sidder og spiller flere matcher i løbet af sådan en turnering. Jeg tænker også, der må være noget psyke i det. Der er nogle spillere, som... Og det tror jeg ikke engang, Mick han ved. Jeg har været inde og tjekke Micks statistik i hans resultater. Når Mick han ryger i semifinalen, så vinder han faktisk turnering omkring, jeg tror det er 70% af gangene, sådan plus og minus. Ja. Så jeg tænker, der må være noget, som nogle spillere kan, som andre spillere. Måske mange, der er mange spillere, der har mange andenpladser og tredjepladser. Så ja. Hvad er det, der gør forskel? Vi skal lige ind her hurtigt. Noda har taget billede, og der blev faktisk dobbelt her Noda. Han har fået momentum nu. Så vi skal nok vende tilbage til det med Mick, men hvad siger I til den her stilling her? Skal Noda ikke bare komme i gang? Nu har Noda fået vendt det her, nu sker der vel noget? Dobbelt 6. Et meget, meget let take for Folker stadigvæk, altså det må jeg sige. Ja, han hvad kan man sige, han lægger ikke så meget pres på med hans kuber, det gør han ikke. Han kan aldrig droppe den der, når han har 20 punktet ankret der. Han er ikke i de store fare. Han er 4 foran, han er 5 foran, han er 25 foran. Er det mig, der er helt... Nu har han lige spillet 2 sekser i dobbelt sekseren. Skal du lige have med? Han har spillet, jamen han kan spille 2 af dem ud, så han er foran med 8, han er foran med knap så meget, han er foran med 2, han er foran med 3. Det er helt lige. Ja, det er. Så det vil sige, at Noda, han var på banen, børn med... nu har Folker slået 24, men Noda har slået 7, så der var 17 i forskel, og Noda han kunne ramme der. Jeg tror faktisk, at det er okay, at han kommer afsted, trods det, at Folker har et højt anker, og der, han har nemt ved at tage. Ja, jamen det kunne meget vel være. Nu stikker han selvfølgelig af med de sidste to, og vil bare gøre... Det er jo ofte det, når man er foran i en match, så vil man gerne gøre spillene forholdsvis... ukompliceret er måske det forkerte udtryk, men man vil gerne sørge for, at der er så få gammon som muligt, fordi det er de store sving, man skal undgå. Man vil gerne stille og roligt vinde et point, til man har sikret sig sejren, og man vil undgå at tabe 2, 4, 8, fordi så går det lige pludselig meget stærkt den anden vej. Ikke? Ja, så hvis han kan nappe 2 point her, så bliver det 8-3, og så er der lige pludselig lang vej for vores gode ven fra Georgien. Jeg tror også, at den her kube, den var, hvad kan man sige, nu er stillingen jo 3-6 før, da han dobbede, der var den 0-6. Så der var han lidt mere i desperationsmode, måske, end han burde være nu. Fordi nu er han jo reelt inde i matchen med en score på 3-6. Så jeg synes måske, at den var lidt tidligere også, at den er forholdsvis let at tage i hvert fald. Så jeg synes, det ville være bedre, hvis han lagde lidt mere pres på Folker ved at sende nogle svære kuber over. Men det er jo hans stil, at han måske dopper her. Jeg tror, han er lidt mere money game spiller måske, end turneringsspiller. Så det kan godt være, det er det, der sådan smitter lidt af på hans spil. Han er sådan lidt, der skal ske noget, lidt action. Ja. Altså, jeg er jo meget stor tilhænger af at doble tidligt. Men som du siger, jeg tror, det er en interessant pointe, at du nemlig kan doble for tidligt. Du giver simpelthen din modstander for nemme beslutninger. Ja. Der er ikke noget at tænke over, fordi det er så tidligt, at ved du hvad, hvis han dobler nu, den tager jeg bare, så behøver jeg ikke bekymre mig mere om det resten af spillet. Hvorimod, venter man lige et rull eller to, rammer han brikken, og nu er han lige pludselig foran med 30 pips i race, så sidder man måske der, jeg har 3 tilbage, og måske skal jeg bare droppe den her. Ikke? Og netop også, som jo rent faktisk skete for mig, det er jeg jo meget ked af. Jeg droppede jo en no-double i min første kamp. Mod Andreas Becker. Og det sjove var, at han kiggede på at doble rullet for enden. Og der dobblede han ikke, og det var bare sådan, okay, jeg håber, du dobler. Og så rullede han et okay nummer, og jeg dansede igen. Ja.
Og så ved jeg til, okay, han tænkte på at doble før, det gjorde han ikke. Nu har han rullet et okay nummer, og jeg har rullet mit dårligste nummer. Nu dobler han. Ah, måske skal jeg droppe. Så jeg narrede egentlig lidt mig selv, eller også narrede han mig, til rent faktisk at droppe stilling. Og det er jo nogle af de muligheder for fejl, du giver din modstander ved at vente til et måske lidt mere tricky tidspunkt. Ja. Også en lidt mere volatil stilling. Det svarer måske også lidt på Daniels spørgsmål. Turneringspsyke. Hvor højt værdsat er I turneringspsyke, eller tænker over turneringspsyke? Det er helt klart en faktor. Altså, man skal tage det med i sit spil på et eller andet niveau. Jeg bemærker, den finale, du spillede på Kyberen, Mik. Ja. Der fik du om nogen psyket din modstander. Han droppede gang på gang. Eller spillede modstander. Ja, det gjorde du. Og han kom længere og længere bagud. Han skulle tage hver gang, men han droppede. Ja, men jeg fandt ret hurtigt ud af, at han var faktisk ret skært for alle cubes, så jeg dobblede tidligere. Ja, og han passede, jeg tror, jeg sendte 2-3 no-doubles over, som han passede. Så ja, ham læste jeg faktisk ret hurtigt, og det er egentlig ikke noget, jeg normalt bruger så meget i mit spil, men lige akkurat ham, han fik jeg læst ret hurtigt. Det kan man jo sige, det er Gustav jo ret god til. Han er god til både i backgammon og poker og alle hans andre spil at læse folk ret hurtigt. Her kan vi sige, har vi et spil, hvor momentum er ligesom kommet over på Noders side, han har slået en dobbelt sekser på vej hjemme. Nu er han på vej tilbage i spil. Der er ingen tvivl om, Folker har vi set som værende en skrab spiller, men vi regner lidt med, at måske Folker skal vinde, men hvordan skal han vinde den fra den her 6-5-stilling? Kan han læse noget ud af Norder? Kan han få ham til at gøre noget nu her i slutfasen? Altså, han er måske, det kan godt være, at han bliver lidt påvirket mentalt af, at han har haft en solid føring på 6-0, og nu står det 6-5 her lige om lidt, som i øvrigt er en svær score, 3 væk, 4 væk, så nu skal han skal være meget varsom med kuben, Folker, fordi ja, rekuper, det er lidt checkpoint på de der 40% cirka, så han skal være påpasselig. Skal man i det så lægge ind, hvad skal ens pausestrategi være? Fordi det kan være, at Folker, han tager en pause lige om et øjeblik. For nogen, der virker pauser ikke, og der vil jeg sige, at det afhænger meget af det flow, man er i. Personligt bryder jeg mig ikke om at tage pauser, jeg kan godt lide bare at spille. Men jeg ved ikke rigtigt, om folk er typen, der tager pauser. Jeg tror, det er meget individuelt, men selvfølgelig, selvfølgelig det er aldrig sjovt at være nu. Nu kan jeg ikke lade være. Jeg følger meget med i fodbold, og det er interessant at se, hvordan et hold, der kommer foran 2-0 og alt kører, og så lige pludselig, så står det 2-1, og nu bliver man lige pludselig forsigtig. Oj, nu er de der sikre 2-0 ved at slippe væk. Og der kan man jo sammenligne med, at han havde en sikker 6-0-føring. Alt kørte, hans modstander tog måske lige lidt frisk nok, og nu har han lige tabt en 3-4 spil i træk. Og 5 point. Og 5 point. Nu har pipen en lidt anden lyd, og der kan man jo godt, hvis man lader sig påvirke det, så kan det jo i hvert fald være en god idé at tage en pause, hvis man er hardcore, som jeg vil mene, at Folker er en rutineret herre. Jeg tror ikke, det er noget, han lader sig gå på af. Så jeg tror bare, at han har været i den her stilling masser af gange før. Ja. Mm. Han har ført stort og blevet indhentet og vundet alligevel. Ja, præcis. Vice versa. Så jeg tror, at han har fuldstændig styr på, om han tager en pause, hvis han føler, at det er det rigtige. Ikke? Nu får Folker det gode slag. Men jeg hørte lidt som om, at Gustav, han fortæller os lidt, at vi i fodbold kan sige, at der er 2-0 den farligste føring. Gustav er ved at indføre det i backgammon. Der er 6-0 den farligste føring. Er det sådan, vi skal tolke det? Nej, det vil jeg ikke sige, men det er bare en stor føring kan, og lige nu brugte jeg fodbold som eksempel, men alle steder, det kan blive en tovepude, og hvis du ikke er... Nu får vi lige noget interessant her. Nu får vi noget ret interessant her. Hvis hans sæd kommer ind på brættet, så tager han. Lad os se, hvad er det? 10, 16... Jesal Reed på noter. 3 væk, 4 væk, dobbelt. Han er foran med 28 pips. Det er jo en ret solid stilling. Ja, han har stærk bord. Noter har ikke lavet noget endnu. Noter ikke har lavet noget. Han passer. Okay. Og nu kommer vi ind i en sjov stilling igen. 2 væk, 4 væk. Ja, kan I sige lidt om den stilling? Men lidt nemmere at håndtere 2 væk, 4 væk. Det er... Kan vi sige lidt om den her score? Med 5-7 i stedet for. To væk, fire væk.
Ja, lad os høre om det. 4 væk, 2 væk for Noda. Jeg har et meget kort input. Hvis du er den, der er 2 væk, så lad være med at tabe en gammel. Det var mit korte input. Det er også et kort input. Det er 20 år. Hvis du er 4 væk, så husk at doble. Det er 20 års analyse fra henholdsvis Mik og Gustav, så lad os lige få Jes på banen. Han er nok den mest teoretiske af de tre her. Ja, det tror jeg ikke, du skræmmer. Åh, men der er ingen tvivl om det. 4 væk, 2 væk. Vær aggressiv, som Mik siger. Ja. Og som Gustav siger, jamen 2 væk, mange væk. Det er vel noget interessant der. Hvad sker der her? Jeg tror sørge om, de har taget en pause. Skal vi lige have en mand ud og tjekke, om de har taget en pause? Ja. Uret er der, ude af stoppet, og kameraet er gået ud, du måske. Det kunne godt sige som pause. Og det er måske nærmest som om, at... Det kan også være, de gør med. Nå, men der er lige meldt pause derudefra. Nu har vi snakket meget, men kan vi lige tage en hurtig run-up, brush-up på, hvad synes I om spillet indtil videre? Jeg synes, folk har haft meget, meget lette betingelser, sådan rent kubemæssigt. Han er ikke rigtig blevet præsenteret af nogle svære cubes, så han må have spillet bedst, tænker jeg. Ja. Indtil videre, Nu missede jeg jo selvfølgelig den første fireknold, og det er jo selvfølgelig dyrt, hvis du tager en fireknold, som du måske nok ikke skulle have nappet, ikke? Ja. Men som du selv siger, altså, hvis man ikke bliver stillet i de svære beslutninger, så har han været lidt på cruise control, og ja. jeg har ikke tænkt over noget, som så mærkeligt ud. Nej, heller ikke meget, faktisk. I hvert fald ikke fra Folkers side. Og hvor vi har jo mere stillet tvivlsspørgsmål ved Nodars doblinger. Ja, absolut. Ja, det har været en meget, meget lette tekst fra Folker, der har han slet ikke haft nogen beslutninger overhovedet. Hvis man sætter sig ind i Folkers hoved, nu fik han lige et point her, så det har måske sat lidt mere ro i sindet, men da han kom på 5-6, Nodar har han måske siddet og været sådan lidt, kunne man forestille sig, at han har siddet lidt irriteret indvendigt. Han lige har hævet 5 point i træk noter, og han har sikkert også siddet med en følelse af, at han har spillet klart bedst, og de point, han har fået, det har været på nogle alt for tidlige doblinger. Men jeg tror ikke, det er noget, der går ham på. Han er så gennemrutineret, så jeg tror bare, at han fokuserer 100% på sit eget spil, og så kører den nok hjem herfra, vil jeg gætte på. Ja, jeg synes lige, at vi skal prøve at vende tilbage til dagens spørgsmål om turneringspsyke. Hvor meget I lægger vægt i de her ting og sager. Kan vi ikke lige runde det kort her i den pause, spillerne har? Jo, altså det, vil jo sige, at med hensyn til turneringspsyke, så har jeg har jo alle dage i backgammon været en, det vi kalder en money game spiller. Jeg har haft, jeg har ofte synes det har været sjovere netop at møde folk på andre betingelser, i stedet for at følge turneringerne slavisk, og der er mødetidspunkt der, så kan jeg sove længe, og så er der noget money game i stedet for, og selvom jeg der gennem tiderne har haft nogle gode turneringsresultater, så vil jeg stadigvæk sige, at mine bedste resultater, i hvert fald inden for min egen lille backgammon-verden, det har helt klart været på money game siden, så det kan være, at I to har bedre svar på turneringscyklen, nu hvor du udspillede din sidste modstander på Malta, eller hvor det var henne. Ja, det ved jeg tænker ikke så meget. Altså, når jeg selv spiller turneringer, så fokuserer jeg egentlig bare på mit eget spil, og prøver så vidt muligt at være frisk til, når jeg skal spille. I starten, når jeg spillede, tror jeg måske ikke, jeg var så god til det. Der var det sådan mere, at man altid hyggede sig, når man var ude til turneringer, man kom til en seng, og man fik nogle øl og sådan noget. Men der er blevet bedre til at sådan prioritere lidt anderledes og ja, få lidt at spise på. Ja, jeg skulle nok blive lidt voksen på det plan. Ja. I den her kamp, hvilken af de to spillere ved I vurdere har overtaget? Er det ham, der har været foran det meste af kampen, eller ham, der er kommet op sådan det, og følge med igen? Det er et interessant spørgsmål. Jeg tror, de begge to er så rutineret, så jeg tror faktisk ikke, jeg tror, det er ret lige, det må jeg ændre. Ja, nu har Folker lige fået et point, ikke? Ellers så var det jo helt klart Noda, der havde noget momentum, men jeg tror ikke, det betyder så meget lige nu. Betyder den ting for jeres analyse her noget, at det faktisk er Noda, der har taget pausen her? Det er Noda, der har taget pausen. Kan han være presset, eller hvordan er det? Jeg tror, absolut. Altså, jeg var
100%. Ah, 100%, det er mange, man skal passe på med 100%. Men jeg var ret overbevist om, at det er mit helt klare indtryk, at alle de backgammon-pauser, der er blevet taget. Det skal siges, at jeg har aldrig nogensinde taget en pause i en backgammon-turnering. Aldrig nogensinde. Jeg forstår dem ikke rigtigt. Men det er så, hvad det er. Men alle de modstandere, jeg har haft, som har taget en pause, det har 100% været efter, jeg har vundet et spil. Ja. Mm. Det er med mange og 90% sikkerhed, den, der lige har tabt spillet, der tager en pause. Og igen, du er bagud 6-0. Du tager et lille nip. 1, 2, 3, 5 point. Og så taber du lige et spil. Ja. Ved du hvad? Nu går jeg lige på toilettet. Det er toilet break, jeg skulle have under alle omstændigheder. Ja. Nu gør jeg det lige, fordi jeg lige har tabt et point. Ja. Ikke? Det... Jeg tror, du har ret. Man tager mest pausen, når man har tabt partier. Men jeg kan huske specielt en, hvor jeg gjorde det omvendte. Det var mod... Thor Fredriksen fra Norge ned til VM i Monte Carlo for nogle år siden, hvor jeg bad 4-0, og så vandt jeg en 16-0 ved 4-0, der, hvor vi spillede til 17. Der blev jeg nødt til at kalde pause, fordi min puls den var ved at springe en krop i luften. Ja, ja. Omvendt kunne det måske også være en strategi, hvis jeg mødte dig for eksempel på et tidspunkt, ja, at tage en pause lige efter, at jeg havde vundet en god fireball eller et eller andet. Nå, ja. Specielt fordi vi ved, at du hader pauser. Ja, ja, ja. Nå, ja, men altså, nu har jeg har givet alle jeg er åben som en bog nu. Nej, altså, jeg har det jo sådan, og nu kan man sige, ikke fordi jeg skal hive poker med ind i, men der er jo det, som jeg synes er interessant. En pokerturnering, det foregår jo meget ofte, at man starter, lad os sige, klokken 12 om eftermiddagen, ja, og så spiller man i 8 timer et eller andet, ikke? Og der er jo så, efter 2 timer spil, at det universelt stort set i alle turneringer, efter 2 timer spil, så er der et kvarters pause. Og så er der 2 timer spil og et kvarters pause, 2 timer spil, så er der nogle gange et dinner break på 1,5 time. Ja. Og jeg forstår dem heller ikke. Jeg har det sådan, hvis du kommer for at spille en turnering, hvis vi spiller Australian Open finale mellem Nadal og Djokovic, så stopper de ikke ind efter fjerde sæt, og det står 2-2, og at vi skulle blive lidt sulten. Lad os lige tage en spisepause. Altså, her der sidder folk på deres stol. Det er jo i hvert fald en lighed mellem backgammon og poker, at vi sidder i deres stol. Ja. Jeg har det sådan, nå jamen, hvad hvis man skal tisse? Man skal jo tisse i løbet af. Jamen, så gå ud og tisse. Det, alle de andre skal også ud og tisse. Så misser du en hånd. Ja. Der er ikke sket alverden. Nej, nej. Man kan jo sige, i backgammon, hvor det jo er et personligt spil, hvor du spiller mano e mano, ja, der kan du ikke tage en pause, fordi så går spillet i stå. Ja. Men det kan du sagtens i poker. Ja. Det der pause, hvis du er sulten, tag et æble med hjemmefra. Ja. Jeg har sådan, folk er kommet for at spille poker, folk er kommet for at spille backgammon. De er ikke kommet for at tage pauser. Det går jeg da ikke ud fra. Så altså, let's get on with it. Det er et spil, vi kan lide. Vi elsker at spille backgammon. Lad os get it going. Ja. Det er min holdning til det, og nu har jeg givet jer endnu mere grund til at tage en pause mod mig. Altså, jeg har udspillet mig selv. Jeg har fuldstændig udspillet mig selv. Men jeg er enig med dig. I holdturneringen, jeg plejer at spille fra 0 til 17. Ja. Uden pauser. Det plejer jeg. Jeg tror, det er fordi, lige snart jeg kommer ind i flow, så tænker jeg ikke så meget over, at muligheden for en pause er der. Nej, nej. Og jeg har ikke rigtig, jeg har ikke behov for det. Nej. Jeg føler ligesom, at jeg finder mit spil bedre, når jeg har et flow. I forhold til, hvis jeg skal... Men vi ser noget meget, meget sjovt ske herude i marken nu. Vi ser faktisk, at Nodar, han kommer først tilbage. Og mens Folker er på vej tilbage, så går Nodar væk. Så der sker jo et psykologisk spil derude i øjeblikket. Ja, eller også... det kan være, at det var et psykologisk spil. Det kan også være, at han lige fandt ud af, at han ikke fik tisset af. Altså, det kan være begge ting, ikke? Nu skal vi lige, vi har kigget lidt på analyser her samtidig med, at vi skal lige sørge for at have den rigtige score her, ja, inden vi kigger over på det rigtige. Skal vi se her en gang. Vi havde faktisk den her stilling, som Folker lige har dobblet, den er, som stadigvæk ligger på bordet derude, som faktisk er et stort pass og en too good, så Folker kunne have spillet videre fra 6-5 scoren. Men det ligner, at de snart er ved at være tilbage igen, og vi skal til at finde en vinder, og det skal vi også i morgen. Gustav, vi har oddset på Danske Spil for, hvem der kan vinde EM i holdturneringen. Hvad tror du på? Altså, jeg er jo af den holdning, at
ubestridt gennem de sidste 20 år, der er jo ikke et sekund i tvivl om, at Danmark er verdensførende backgammon-nation. Vi har haft utallige verdensmester. Vi, jeg tror, grunden til det er blandt andet også, at det er så velorganiseret Dansk Backgammon-forbund. Vi har holdt turneringer, vi har første, anden, tredje division. Jeg ved ikke, hvor mange divisioner, om der er 6 divisioner. Der er simpelthen så organiseret. Altså, da jeg selv startede, der kunne jeg jo spille café-turneringer mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag, og det gjorde jeg også, og glemte at gå i gymnasiet. Det gør jo bare, at hvis jeg skal sætte mine penge på nogen i holdturneringen, så vil det, selvom det ufatteligt er sket, at jeg ikke er på landsholdet, for hold da op, hvor jeg spiller fedt, men så er mine penge generelt, hvis vi snakker backgammon, så er de på Danmark. Og det var jo så næsten en tale, der lød ligesom, da du var i Godmorgen Danmark klokken 9:30 her til morgen. Det var en tro kopi af det. Men Gustav, du er jo også, du har også været med i mange år. Jeg har læst, at det er helt tilbage i 1994, du har vundet begynderturneringen i Allerød. Så du har jo mange år på banen. Det virker som om, at du stadigvæk elsker backgammon som et spil. Og pokeren, det er bare sådan en lille ekstra hyggeting-agtigt noget. Ej, det vil jeg nu ikke sige. Jeg har altid, det var jo sådan, jeg startede, kan man sige, min karriere. Det var med backgammon. Og jeg har tilbragt mange, mange timer ved backgammon-bordet, før computeren kom i spil og rullede stillinger ud og analyseret og gjort en masse grundarbejde, om man så må sige. Så selvfølgelig holder jeg fantastisk meget af backgammon, og det vil altid være en del af mig. Det er et fantastisk spil. Det er et sjovt spil. Jeg elsker jo spil, hvor der netop er en masse dygtighed. Mm. Du er nødt til at dygtiggøre dig. Du er nødt til at have noget erfaring. Du er nødt til at lære spillet at kende. Men der er også det element af held, som gør, at alle kan vinde over alle. Ja, præcis. Noda og Folker er kommet i gang. Folker med 5-1 og Noda med 5-2. Og skal vi ikke se, om vi måske er tæt på en afgørelse i det her spil, og så ligesom komme ind i spillet igen? 5-2, det er ikke fordi, de starter med de mest aggressive hvad skal vi sige, spil med at lave punkter. Hvad er Nodas plan her? Han angriber ligesom, kan vi se. Det skal han også. Det får han bare ikke lov til. Nej. Det er lige vand på Folkers Mølle. De spiller begynder at spille nu med stacks all over. Men de får heller ikke mange slag, der gør meget andet. De har næsten kun fået 5'er og hele rejsen igennem her. Ja, det har været ukonstruktive slag indtil videre der. Så. Ja, men vi må trods alt sige, at dobbelt 5 fra Folker, det var et slag, han rigtig gerne ville have. Det her må være 2 og 11, han spiller, så han kan bygge lidt. Man vil jo gerne bygge punkterne foran modstanderens bagerste brikker. Han vil ikke så gerne lægge dem bagved. Han er ikke så glad for at spille brikken ned på 2-punktet, men nogle gange er skal man vælge det bedste af 2 under. Mm. Ja, præcis. Har du ændret din opfattelse på backgammon efter, hvad kan man sige, analyseredskaber er kommet frem i forhold til, da du startede i midten 90'erne og spillede? For der var det jo vel ren og skær træning med at sidde og spille stillinger igennem i hånden. Ja. Altså jeg vil jo sige, at det har givet mig en gevaldig ballast. Det der jo gør, at jeg er jo på ingen måde, hvis jeg sidder og spiller et spil igennem 108 gange, som jeg ofte gjorde, 36, 72, 108 og nogle gange 216, hvis jeg ikke var kommet til en konklusion. Selvfølgelig er jeg jo godt klar over, at computeren er meget mere præcis, men det, de timer ved bordet også giver dig, det er, du lærer stillingen at kende på en helt anden måde, end hvis du bare får en computer til at spytte et resultat ud. Ja. Jeg tror, der er mange, der kunne, hvis de brugte computeren som det fantastiske redskab, det er, endnu bedre, i stedet for måske bare at putte en stilling ind og få et resultat, så simpelthen have et bræt ved siden af, spille spillet igennem måske bare en håndfuld gange og se, hvordan udvikler sig der. Har jeg nogle spørgsmål til, hvordan spillet skal udvikle, og så igen bruge det gode redskab der. Så jeg tror, at det har selvfølgelig givet mig en fantastisk ballast, at jeg har spillet så mange stillinger og set så mange spil. Så drenge, Gustav, jeg vil lige nødt til at stoppe dig. Nodar har lige slået Folker, og Folker har danset med 3-1, og så bliver der dobbelt, og nu sker der noget, fordi kan Nodar faktisk vinde dobbelt gammel og gå i mål. Det så meget festligt ud, det take. Det lignede passer. Det var
et race, han har en ekstra brik på 2 punkter. Det lignede et easy pass i min bog. Det synes jeg også. Mangler 4, det er kritisk. Altså, han er nede med 12-14 pips nu, tror jeg, så han har også været nede, der er blevet dobblet. Og det sjove, det er det ærgerlige er, at Mark Stiebler har vundet mod Martin Jensen derude, men det sjove, det er, at vi har 3 kvartfinaler, hvor der står 7-5 i dem alle sammen. Så okay. Vi kan næsten se 3 identiske tanker derude. Hvad skete der? Det var... Også den ekstra brik, han har stået nede ved sit eget 2-punkt, den er jo ikke ligefrem placeret et konstruktivt sted. Hvordan er den i øvrigt end der? Jamen, han havde nogle svære rull, hvor han ikke ville give skud, og så spillede han 6-4, hvor han spillede til 2 og til 2. Ja. Jeg tror måske, han skulle have spillet lidt mere efter at lave de punkter der. Han slotter 2 foran. Punkter. Nej, det ved jeg ikke. Hvad skete der? Det var bare for at få den i spil, måske. Mm. Ja, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, om det var slottet 7 punkter, 5 punkter eller 2 punkter, det tror jeg ikke gør. Det der ser mere fleksibelt ud, og det er hurtigere måde at bygge bordet på. Spørgsmålet er, om vi så ikke skal gå all out med at spille 13, 11 og så 8-5. Det er en Gustav Hansen-stil, kan jeg høre. Ja, det er helt. Altså, jeg er jo ikke bange for noget derover. Han har stadigvæk de 3 brikker på 2 punkter. Altså, han kan slå en 1-2 eller en dobbelt 1. Og en dobbelt 1 er stadigvæk et fantastisk klar. Er der gode alternativer? Ikke umiddelbart, vel? Nej, det bliver noget stift noget. Ja. Og det er stadigvæk noter, han vil rigtig gerne bygge sit bord. Så hvis han nu træffer et skud, som han har gode chancer for at gøre, så er han parat og kan eventuelt hæve den gammon ved kasse 1, som giver adgang til semifinalen. Ikke? Er det forkert at løbe bagfra? Han må være langt foran, ikke? Jo, jeg tænker bare, gå ud i dobbeltskud. Der er ikke nogen duplikering, desværre for ham. Men ja, han kigger på det. Det er nok den stilling, han har tænkt længst tid over indtil videre. Ja, ikke? Det har han. Har været ja, det er selvfølgelig... Prøv at se, de har begge 2 masser af tid. Men hvis han løber ud i 3 og 5'er, så er han foran med... Så kan du lukke med 2 og 4 og 6'er. 2 pips, han er foran med 17. Han er foran med 15. Han er foran med 11. Han slotter en til, det kan jeg ikke. 11. Det var en lidt spøjs variant. Ja, hvis han lille går ud i dobbeltskud, så kan du ikke slot, tror jeg. Nej, hvis han lille går ud i dobbeltskud. Hold da op. Okay, hvad vælger I, drenge? Så kan I få resultatet. Jeg tror faktisk, jeg spiller Gosses første ryg til 11 og til 5. Den kunne jeg meget godt lide. Jeg spiller bagfra. Løber. Ja, vel, løb mod den. Det er i hvert fald en contender. Men jeg løber hele vejen, ikke som han gjorde. Den går simpel. I analysen, der må man sige, I er nærmest uden for top 5. Ja. Så det er sindt. Vi har til gengæld noter her, som har spillet et træk, der måske ikke var helt så heldig. Og nu det var en blunder, som vi siger, men nu får Folker vendt spillet, og det kan være, at vi er på vej til at se, at Folker han måske hiver den her hjem. Han er stor favorit. Får vi ham så i studiet og snakke dansk? Og det tror jeg ikke på. Det eneste... vi kan snakke tysk, og Gustav kan også snakke tysk, men det har vi ikke tænkt os at gøre. Vi har faktisk tænkt os at holde stilen hele vejen igennem og tale dansk. Men vi skal da sende en stor beundring til Folker. Han har faktisk streamet utrolig mange kampe til Tyskland uden kommentar på, men han er meget imponeret af det setup, vi har lavet her. Så. Hvor mange seere har vi jo der? Ja, vi er ude i der, skal vi lige have fat. Husk i går, hvor vi var oppe på en af. Ja, det var jo også i går. Vi har flere til fest i aften, så vi er på en 70 stykker. I går, der var vi oppe på en 100 stykker. Men hvis vi en dag skal finde på at lave noget på engelsk, så skal vi nok stryge derudad, tænker jeg. Ja. Folk overvejer, om han skal hitte og dække, men der er faktisk ret mange returskud. Hvad er det? 6-3? Det er stadigvæk 6-4. Han har ikke rykket noget endnu. Han har lige vist for et øjeblik siden, at han vil hitte og dække. Spiller Folkers turneringspsyke ind her? Tør han at tage chancen? Skal han ture at tage chancen? Hvordan ser tror, I på det? Nødt til det. 10 numre med 2 blots og masser af outfield. Det er jo ikke... Han kan ikke rigtig finde andre alternativer, synes jeg. Ja, det gør han også. Nej, altså det er jo en 50-50. Det er stadigvæk kun 10 numre, men den skal stadigvæk hjem derfra. Er der ikke 11 dobbelt 1 også? Ja, 11, Koster? Tror jeg faktisk. 11. Han får en af 11, dem, der rammer i hvert fald. Og nu... jeg kan godt lide noter nu.
Ja, det er han meget er blevet stor favorit. En 4 er påkrævet. Ej, så er det... Dobbelt 4 havde været super, men... Ja, seriøst gør man i stillingen, hvis han får samlet det sidste blot. Ja, han skal ikke løbe med den bagerste der. Jeg tror bare, spiller... Er det ikke der, hvor til man bare... Til 6, ja, måske? Simpelthen. Ja. 12, 6, 8, eller... 5. Jeg troede ellers, Gustav, at du ville spille 13-4 her bare. Ja, men... nu lukker vi kampen. Du har også, taget en del stoffer her på det seneste. Ja. Jeg har i hvert fald tøj på, så jeg er i nærheden af stofferne. Så kom Toren. Ja, det er vigtigt, det der. Nu er han i gammeren fra... Ja, Toren, så tror jeg, at han skal ned i dobbelt 4. Ja, det tror jeg også. Ja, fordi ellers så cruncher han på pas 3, hvis han spiller 5'eren. Ja, ja, det, er bare, det må bare være... Så et dårligt den ene vej, et dårligt den anden vej. Det må være ned til flex. Bare har han noget til at angribe med, hvis han skulle rulle nej, den rigtig fire? Nej, den, det var en der lidt... Der bliver han lidt... Ja, okay. Han kunne godt se, det var... Han stresser, han har 10 minutter tilbage. Det er rigtigt, det der. Altså, pas 4, det er ligner... der ikke noget, der ved. Nej, og den redder han jo stadigvæk gammeren med. Det er... Nej, det er forkert, det der. Han troede, at jeg var lidt tør for tid her. Ja, Gustav, du er blevet en fan ude på YouTube. De sidder og griner af, at du håner mig lidt, så det er 1-0 til dig, men det skal nok gå. Tiver du nok bare i studiet den anden dag, så må vi tage tilbage igen. Det er du er en rutineret herre, du kan tage det. Det er jo Hallur Hu. Ja, det kan være, at vi skal sidde og give ham en islandsk klapsalve derude. Nej, men det ligner, at Nodar, han er på vej til at hive den her hjem nu. Ja, det gør. Det eneste, der sådan taler for, at han skulle have en spinkel chance for at redde den, det er, at han kan måske få lidt svært ved at forlade sit firepunkt. Ja. Men altså, det er nogle gange nemmere at forlade det firepunkt, hvis... Når der kommer en ind. Når der kommer en ind, fordi så hakker du løs, ikke? Og det er måske ikke en stilling at slotte i... Men det kunne man gøre nu. Nu spiller han 6-5. Nu kommer Kostars friske spil. Han spiller 6-5. 7-6. Ja, selvfølgelig spiller 7-6. Jeg tror han ville spille 6-5 helt tørt. Jeg har ikke lige overvejet det. Nå, men det er godt, vi kan Sten Grønbæk ved brættet, fordi han har nok slået dobbelt 6 i den her stilling her og givet skud. Så lad os se, om Noda han ikke lukker ned. Det gjorde han ikke. Skal Noda ikke bare spille 6-2 her, så han kan tjene lidt på de fleste ting? Nej, han spiller ind. Lukkenummer, tænker du jo. Ja, jeg tænker på lukkenummer, så kunne han give skud på pas 5, hvis det var, men det var mere... Nu kommer der 1-4 ind. Noda, han vil gerne hakke løs for at vinde gammeren. Det er jo kvit og frit for at... Ja, det, men det har han ikke mulighed for. Det ville han have mulighed, hvis man havde spillet dit ryg. Men der er jo selvfølgelig stadigvæk en vis gammeren, men en 4, ej, det er forkert. Det er for passivt, ja. Han skal det kan jeg lige så godt sige. Jeg er enig. Der er ikke nogen dårlige rulle næste gang, han skal tage. Nu, hvis han ruller en 4 nu, så kan han vel godt... Så kan han sagtens redde den her gammeren. Ja. En 4, vi håber på en 4. Men vi... 4 tid. Ja, vi tager en dobbelt matchpoint. Så får vi... Til 12. Til 12? Er det ikke bare noget med at minimere spillet? Jeg tror, vi venter med at spille pips til senere. Så lad gå. Til 12. Men det, ikke, det kan ikke være noget stort, men... Det ved Folker, det der. Men vi kan tælle, at rød har 13 brikker tilbage, og hvis vi tæller det, som vi kalder crossover, så er der 3, så er der 6, så er der 8, så er der 12 for hvid, så det er close, men rød kommer ikke til bare at tage brikker af. Så hvid skal være en pæn favorit til at komme af den her gammeren, ikke? Absolut, men Noda, han tager brikker af, så ja. Han... 6-5, det var han, i hvert fald et godt slag. Den flytter lidt wood. Noda overvejer lidt, om han skal tage brikker af tidligere på 5-2, og nu bliver han presset til det. Så han har 3 af, ligesom... Selvfølgelig skal han have 3 af. Ja, jeg tør ikke sige noget mere. Jeg ved, jeg er forkert ud her. Selvfølgelig skal han tage 2 af. Altså. Folk har 10 crossovers. Det er helt sygt, det der. Det der kan være psyken, der spiller ind der, fordi folk har 10 crossovers tilbage. Ja, men jeg er enig, han skal tage. Jeg tror, det er... Det koster gammer. Det er psyken der. Det kan vel snit koste 20% gammer eller sådan noget. Problemet er, at nu... 20, det er måske hårdt. Det er nu, det gælder. Det er nok, at det koster tæt på 10. Prøv lige at stille den ind. Jeg kastede en frisk 20 op, men altså, det er jo 2. Det er utroligt, at han gør det før. Han gør det før. Plus, at de... Altså, du vinder... Jeg tør stikke ud på, at du vinder flere spil ved at tage 2 af.
Ja, det gør du også, fordi du har flere brækker ind og flere ramt. Ja. Altså det, og, der er ikke, og det er jo ikke bekymrende endnu. Han er ikke til at strække til at lave. Nej, nu har han stadigvæk, og han tog heller ikke nogen af. Nu har han stadigvæk 10 mod det er utroligt, 1, 2, 3, 4, 5. Nå. Hvad rullede han? 3, 2 eller? Nej. 4, han, så nu er der 10 mod 5. 10 mod 5, det er så en kæmpe, kæmpe favorit. Hvis han havde taget de to ekstra brækker af, så havde vi jo i hvert fald en chance for at rulle en dobbelt. Ja. Og wow, Folker, han tager den easy. Ja, jeg kan ikke sige andet, end at Gustav, han stadigvæk er skarp. Det er, der var en forskel på 16% gammons på ikke at flå af. Han skulle bare flå af noter, og det kan være... Skal han spille til 3 og til 5? Ja. Jeg vil rigtig gerne pointere, at det er 16,6% gammons. Ja, det er alligevel så stor forskel. Se nu der. Wow. Hvis han ruller med et slag, er han videre... Han fortjener det ikke. Nej. Sådan der. 7-7. Double matchpoint. Ja, det var jo meget interessant. Det var de to brikker, som i denne her stilling. Det er jo ikke altid, det kommer ud, men det kommer jo så, som sagt. 300 næsten. Nu har jeg faktisk et spørgsmål til jer. Hvorfor hiver han 3 af på pass 4'eren tidligere, men ikke hiver 3 af på pass 5'eren nu? Han tænker måske, at gammeren er sikker. Det er den eneste fornuftige forklaring, man kan komme op med. Der vil jeg gå en helt anden vej og sige, at der er bare ikke nogen fornuftig forklaring. Og han sad måske også og drak White Russians. Det er det eneste, vi det kan komme med fra. Det var mere før. Ja, men det gav ikke nogen mening. Nej, her, som sagt, vi kan jo... En ting er, at vi vinder de 16,6% mere gammons. Men rent faktisk, så vinder man også... 3,3% flere spil. Så der var ikke nogen upside ved hans spil. Det var simpelthen bare det, vi kalder en... Nej, det passer ikke, Gustav. Den går fra 97 og nedad. Nå, det er rigtigt. Han spiller mere sikkert, og det vinder han flere spil på, men han skal være aggressiv og vinde de 16% mere gammer. Vinder han virkelig flere spil? Det var spil? En 265 fejl halvur. Han vender kraften med flere spil. Det var mig, der læste forkert. Det er mig, der drikker White Russians, åbenbart. Det er Og når vi er færdige med kampen her, kan det være, at vi skal ud af her en mere. Man kan se, at Noda, han er kommet godt fra land her. Han fik en pass 4 til at starte med i den her DMP, og Noda, han kender godt til det her koncept, som der er skal mange nye. Skal han splitte etteren? Det skal han vel ned bagfra for at lægge noget pres på 8-punktet. Ja, og Noda har fået dobbelt, som der er mange nybegyndere, der ikke vil gøre i den her situation. Han slår dobbelt 6. Han skulle ikke have spillet. Hvad sker der? Er det nødvendigt, det der? Skal han ikke bare suse afsted med sin dobbelt 6? Hvor har han... Han blitzer. Stod der et blot på 1 og 2 punkter? Ja, han splittede 1'eren. Som... Ja, han stod blot 2 blot. Ah, ja, det er det, der må være rigtigt. Det er bare... Jeg ved godt, du ikke skal vinde gapperen, men det er ja, der bare det vinder en, mange spil. Det vinder bare rigtig mange spil på Brute Force, tænker jeg. 5-3. Nu er det bare ned med brækken. Du har stadigvæk 5 punkter at falde tilbage på, og nu du crusher ham bare, hvis han ikke hvis han ikke slår en 4 nu. Jeg tror det var nødvendigt altså. Det er trods alt DMP. Nu er han kæmpe. Jeg tror du har for mange, som jeg siger, brute force wins, hvor du bare ikke giver ham være. Noget som helst, ikke? Men han kiggede overhovedet ikke på alternativerne. Han kørte bare løs. Nå, det ligner, at Noda, han tog ikke chancen at vende gammeren sidste gang, men han kommer godt igen her. Den skal han ikke rulle igen? Ah, selvom han ruller den, har han stadigvæk en chance. Jeg tror, det er den gode Folker skal... Trylle. Han skal se at have... tage en snak med Hexia, det tricks eller et eller andet. Den skal han ikke rulle igen? Ja, anden gang. Han har stadigvæk en chance, hvis han gør det. Det er det vel bare at spille 4-2 og beholde den ekstra brik på sætpunktet til en pick and pass. Ja, det kunne være... Det kan være fint at beholde den på 6-punktet, for hvis der bliver slået 6-4 eller 5-4 eller 6-3, så kan man ligesom gemme sig lidt. Ja, han skal holde sig for dobbelt 6 næste gang. Den spiller ikke så godt. Det er jo rigtigt, det er... Det er måske Folkers mulighed. Igen. Det er lidt sløjt. Ja, vinde på dobbelt 6 igen. Ja, skal vi se dobbelt 6 ligesom i det sidste kan runde? Vi skal have noget lir. Øj, dobbelt 4. Øj, er der en... Den er meget god faktisk. Ja,
Stop lige, drenge. Skal han ikke løfte 6-punktet her? Jo, det kan man. Fordi vi skal vel bare hjem og vinde det her spil? Det kunne meget vel være. Det var i hvert fald værd at kigge på. Men han har kun 9 minutter tilbage, så det... Han skulle nok... Jeg tror, jeg vil have løftet... 6-1. 5-1 af 3-2. Nu skal han løfte. Det er godt spillet. Det er fedt spillet. Kæmpe favorit. Det kan ikke vinde, folk. Så kom bordet frem. Det betyder, at... Det ligner, at vi er tæt på en vinder her, ja, til Notter, og han vinder der. Og vi kan sige, at de andre kampe derude, der har Martin Jensen altså tabt til Mark Stiebler og i DMP hos Sander og Mogens, mens engelske Chris Rogers skal spille mod georgiske Notter i semifinalen. Drenge, hvad siger I om analysen af kampen her? Jeg tror ikke, den stærkeste spiller vandt. Det tror jeg altså ikke. Jeg ved, at den stærkeste spiller ikke vandt. Ja, jeg tror, det er det, vi er helt enige om. Alle os tre stærke, der gammelspiller og Kette, er enige om, hvordan og hvorledes tingene hænger sammen. Ja. Jeg tror, du har fået for mange White Russian nu, Gustav. Du kan ikke rigtig holde til det mere. Men det betyder altså, at vi har Notter, vi har Christoffer fra England, vi har Mark Stiebler fra Tyskland, og vi har en kamp mellem Sander og Mogens. Hvem af de fem vil I tro på? Pas. Fem. Ja, der er jo to i den ene. Der er en dansker, og en tysker, og en tysker mere, og en englænder. I kender folk bedre end mig, men jeg træder planken ud og siger, at bare fordi jeg kan lide hans navn, så bliver det Christoffer Rogers. Det er mit bud. Jeg er også lidt på Christoffer Rogers, eller også Mike Stiebler. Han er vist også meget solid spiller, har jeg indtryk af. Vi kender Chris Rogers fra BMAP derude, som, hvor han spiller et snit på det, vi kalder 5,5. Mike Stiebler spiller også godt og er sandsynligvis favorit mod vinderen af danskerkampen, mens Noda Gadar, han ser ud til... han er nok ikke favorit mod Christoffer. Vi får lige en hurtig analyse af kampen derude. Jamen Folker, han spiller 4,6, og Nota, han spiller så 6,4. Okay, der er lidt omvendt på tallene her, men det var ikke favoritten, der vandt i den her. Nej, sådan er det jo nogle gange. Og det er heller ikke nødvendigvis favoritten, der vinder i det lange løb. Men Gustav, vi skulle lige have det hurtige bud på, hvem vinder så hold EM her. Jamen, det jeg synes jeg var meget præcis med at sige, at jeg satte mine penge på Danmark, så altså, det synes jeg i hvert fald godt, man kunne udlede af det, jeg sagde. Det synes jeg, vi skal gøre, så det kan godt være, at du synes, jeg har fået lidt for mange White Russians allerede, men sammen set, så tænker jeg bare, at vi skal til at lukke ned. Vi skal åbne op igen i morgen, hvor vi har semifinal fra kl. 12 af. Vi forventer, at det bliver Danmark mod Kroatien, men det er ikke afgjort endnu, fordi det er Ungarn, der skal ud og vælge mellem Danmark eller Kroatien. Mik, hvad du har sagt tidligere, det bliver dansk sejr. Tror du, vi kan slå Kroatien i den direkte kamp med det samme, eller skal vi ud i en omkamp? Nej, vi kan godt slå dem i den direkte kamp. Så, det gør vi også. Jeg har fuld tiltro til drengene. Hvis vi skulle komme ud, hvis jeg skal spille. Hvis vi skulle komme ud i en omkamp, så viser vi den i hvert fald her. Og I er alle tre velkommen i studiet i morgen, hvis I har lyst. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak for i aften. Det var hyggeligt samvær. Og tak til jer derude. I har super spørgsmål. Det er lækkert, I følger med på YouTube. Og vi ses i morgen. Tak for i dag. Og der er jo også allerede den individuelle semifinale kl. 10 i morgen. Vi har meget spændende nyt til jer i morgen, og næste år skal vi til Island, så vi er klar til med alle tangenter i morgen. Huh. Yeah. Huh.